drømte mig en drøm i nat om silke og ærlig pels. Ja, drømte mig en drøm i nat om silke og ærlig pels. Ja. Mit nyeste album hedder Stærk, og der er forsøgt at blande og tage udgangspunkt i nogle gamle ting og så blande dem med noget moderne for at skabe noget helt nyt. Den her opgave på Nationalmuseet, der vi har haft den sjove udfordring, at vi så at sige sætter lyd på museet. Og det vil sige, at vi går igennem samlingerne og lader os inspirere af historiens vingesus og de forskellige stemninger, der er alt efter, om den samling, vi går igennem, handler om Grønland eller om Orienten eller gammel dansk oldtid eller middelalder. Mit sang. Jeg rejser ud. Jeg kommer først hjem, når jeg er der længes. Menneskets første instrument er jo stemmen og kroppen. Og det vil sige, at menneskets første udtryksmiddel var sang og slagtøj. Sang og rytme. Sangen har taget mig med rundt i verden, fordi jeg har rejst ud over i Vestafrika. Jeg har rejst forskellige steder, Bulgarien, Sverige, Grønland, mange forskellige steder, hvor jeg har hørt fantastisk sang. Og de steder, hvor sangen virkelig har rørt mig, det er der, hvor jeg har tænkt, det må jeg lære noget af. Så jeg har brugt tid og energi på at lære de forskellige traditioner, men ikke for at blive den traditions mestersanger, men for at lære teknikken og udtrykket formen, for så igen at kunne blande det og lave min egen musik. Music is a Weapon er det navn, jeg har valgt til mit pladeselskab og til min musikfirma. Og musikken er midlet, betyder det, og det tror jeg på. Jeg tror, at musik kan ændre nogle ting ved folk, det kan røre folk. Og jeg tror, at hvis man bruger musikken rigtigt, kan man være med til at ændre nogle ting i verden. Tø hjertet op. Slip hundene løs. Tø hjertet op. I aften har jeg kylet og råbt lokkeråb fra taget af Nationalmuseet, og det er aldrig sket før.
det er ikke noget, københavnerne kender, så det er en ny oplevelse, en ny ting, som vi har gjort i aften. Kylersang, som er en årtusind gammel skandinavisk sangtradition, som foregår over store afstande udenfor. Hvor man kyler til mennesker imellem og til dyrene og lokker på dyrene. Altså, vi har ikke kylersang i Danmark, og jeg var tilfældigvis på en festival i Sverige i 1997, hvor jeg hørte det første gang og blev fuldstændig betaget af den kraft og det udtryk, der er i kyler og lokkeråb. Og tænkte, det må jeg lære. Det, der var spændende ved det, var, at hver kylerske, altså hver pige, var det, der kylede. De var ganske unge, når de startede med det, og det var vigtigt, at man kunne høre forskel på dem. Så derfor var det vigtigt, at de udviklede deres egen individuelle kunstneriske integritet. Jeg synes, der er rigtig mange vigtige emner og rigtig mange aspekter i livet, ud over kærligheden, som også er vigtigt at sætte ord på, sætte poesi på og sætte musik til, sådan så at musikkens væsen står stærkere, fordi at man bruger det som udtryksform. Og jeg tror, at til alle tider der har man sunget stærke sange om det, der optog en. Om det så var en frihedskamp eller kærlighed, eller man bad til moder jord om bedre tider, så man kunne overleve, og ens børn ikke døde sult, så tror jeg, at man har brugt sang til det. Og sådan bruger jeg også min sang. Tak skal I have.